vil gerne holde et lidt specielt foredrag, for jeg vil gerne fortælle noget om historie om Martinus og hans værk. Og jeg synes jo, det er en fantastisk historie om Martinus. Det er jo et helt eventyr. Og det er også interessant, at Martinus' hovedværk, det er livets bog i 7 bind. Og der har 6. bind, det er et eneste stort kapitel, og det har jo så titlen Guds rige eller livets eventyr. Livets eventyr. Så det er, når han er ved at summere hele livets bog op, så summerer han det op med det her tema med livets eventyr. Og H.C. Andersen har jo også skrevet sit eget liv, og det hedder jo som bekendt Mit livs eventyr. Og der var en gang, jeg fik en henvendelse fra Danmarks Radio. De har også en afdeling op i Aarhus. Og der var så en medarbejder, som lavede en programserie for DR. Og nu kan jeg ikke huske, om det var Livet efter døden eller Gud og videnskaben, men det var altså en, der skulle lave en hel stribe foredrag. Og han overvejede at tage Martinus med i den serie. Og det var da heldigt, du henvendte dig til mig lige nu. For det er faktisk sådan, jeg skal til Aarhus om en uge og holde foredrag. Så kan du komme og høre mit foredrag og se, om det er noget for dig. Jeg snakkede så med ham 20 minutter i pausen, eller han hørte mit foredrag. Og så bagefter sagde han, ja, nu var han helt sikker, at Martinus skulle ikke med i den programserie. Men, sagde han, min historie om Martinus, det er en god historie. Og jeg har bestemt mig for, at en gang så vil jeg lave en film om Martinus, for det er en god historie. Og hvad er det så, det er for en historie? Jamen det er jo altså historien om landsbydrengen, som levede der oppe i Nordjylland, som kom til alverdens viden og skrev et værk, som handlede om hele alverdens visdom. Det er da virkelig en eventyrlig historie. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på H.C. Andersens eventyr om den grimme ælling, som jo vokser op under ganske beskedne og lidt smudsige forhold, og så bliver det jo den smukkeste hvide svane. Og jeg ved ikke, jeg tror det er 4-5 år siden, så fandt man et nyt eventyr af H.C. Andersen. Det var fra et stilehæfte i skolen. Det var faktisk hans aller første eventyr. Det hed Tællelyset. Jeg kan også huske, det blev læst op her til julereceptionen. Hvert år er der sådan en åben julereception. Den hed Tællelyset, og det var sådan et stearinlys, der lå og rullede i en skuffe der, og det blev jo gråt og kedeligt, og det var bare snavset. Og I ved jo godt, så bliver de jo levende, alle de her. Og det der tællelys, det var jo også levende, men det var jo så utilfreds med sit liv. Det var jo ikke noget ved at ligge her og rulle rundt og være grå i sådan en skjorte eller en skuffe. Man kunne jo gøre noget i verden, og komme ud og gøre noget for verden, og så ender det der eventyr jo så med alligevel, at det her tællys, det kommer jo så til ære og værdighed, og så bliver det jo tændt, og så kan det lyse på andre, det kan varme, og det kommer, og det var jo faktisk også det samme som historien om den grimme ælling. Altså til sidst, så kommer det hele til sin ret. For eksempel i Babettes gæstebud, eller ham Sugarman, eller Tællelyset, eller den grimme ælling. Og det var vel også det, han sagde ham der for Aarhus, at han ville ikke have mig med i programmet der, men han ville lave en film om Martinus, for det er en god historie. Og det er jo så også den historie, jeg vil fortælle i dag. Og Martinus blev jo født i 1890, den 11. august. Og han blev født uden for ægteskab, så det var det jo ikke så meget prestige i. Jeg har også nogle gange spekuleret lidt i, at Jomfru Maria, som jo er Jesu mor, hun har jo en kolossal rolle i den katolske teologi. Hun er jo faktisk alligevel en slags verdensgenløser, ligesom Jesus. Altså hun har jo faktisk næsten den samme status eller den samme position. Men ser man så på Martinus' mor, det viser faktisk, at hun var ikke gift, og hun havde også fået nogle andre børn ifølge kirkebogen. Så det er jo klart, at hun har jo virkelig været det laveste lag af samfundet. Det gik ikke noget godt rygte om en, hvis man fik børn uden for ægteskab. Men Martinus blev født uden for ægteskab. Hun var husbestyrerinde, men hun havde en halvbror, og hans kone, de ville så godt tage sig af Martinus. Så han boede på et meget lille husmandssted, Moskildvad, oppe i Sindal. Og det er så blevet renoveret og blevet istandsat, så nu er det altså et museum, Martinus' barndomshjem, så det står som et museum. Og det var fordi, at
samt Singelsen, som boede lige herovre på Ternevej 5. Han købte det i 1955, og han havde en plan om ad år at lave det her museum, og det blev så indviet, da Martinus havde 100 års fødselsdag den 11. august 1990. Og der gik Martinus jo i skole 7 dage om ugen, og han lærte lidt om... Han lærte at regne og skrive, og så lærte han noget bibelshistorie. Og han sagde, at det gik jo ikke så meget i skole om sommeren, måske bare et par dage om ugen, fordi de skulle jo, han var jo hyrdedreng og skulle hjælpe lidt til ved landbruget. Og, så de lærte jo ikke så meget. Men han lærte at regne og skrive og læse, og så lærte han noget bibelshistorie. Og Martinus fortæller, at han var så glad for bibelshistorien. Det var noget, han elskede det fag. Og da Martinus så gik til præst, der i en alder af 13 år, så mærkede han, at det kunne ikke passe, det præsten sagde. Præsten sagde, at uægte børn, de går til helvede. Det kunne Martinus jo ikke selv forstå. Hvorfor skulle Gud være vred på ham? Fordi at forældrene ikke havde været gift. På grund af forældrenes lune, hvorfor skulle barnet så gå til helvede? Og det var jo også noget med, at hvis man ikke blev døbt, så gik de små børn også til helvede. Han tænkte ved sig selv, sådan kan Gud ikke være. Han havde intuitivt eller indbygget i sig selv, jamen Gud er god, Gud er kærlig. Så det kunne ikke stemme det præsten sagde. Men han var jo alligevel meget glad for bibelshistorien og kirken. Og han siger jo så også, at han kan ikke huske, at der har været en dag, hvor han ikke har bedt til Gud. Han har bedt til Gud alt den tid, han kunne huske. Og han fortæller, at som barn, når han ikke vidste, hvad han skulle gøre, så prøvede han at forestille sig, hvad ville Jesus gøre i den her situation. Eller han bad måske lige frem om at få at vide, hvad ville Jesus have gjort i den her situation. Og så kunne han mærke, nej, det her, det kunne Jesus ikke gøre. Og så gjorde Martinus det ikke. Eller så var der en anden situation, så mærkede Martinus, jo, det kunne Jesus godt have gjort. Og så gjorde han det. Altså, på den måde havde han faktisk allerede en udviklet intuitiv sans som barn, fordi at han kunne tune ind på, om han skulle gøre en ting eller ej. Så selvom han blev født uden for ægteskab og sat i pleje osv., så fik han jo alligevel den bedst tænkelige opdragelse, man kunne få, hvis man kunne få sådan en fin vejledning i, hvad man skulle gøre. Og Lars Nibelvang, som har skrevet den første artikel i den her bog, Martinus, som vi husker ham, han forklarer i sin dagbog, at han også havde givet Martinus mundtlige meditationsforskrifter med på vejen. Og der står også blandt andet i den der bog, at man skulle helst sidde i stolen med ret ryg, eller i opret stilling, sådan så at man bedre kunne få energierne til at flyde, og man skulle sidde i en behagelig og bekvem stol. Og der står så i denne bog, at man kan tage bind for øjnene. Martinus, han boede på Jagtvej 52A, første til venstre. Det er lige ved Nørrebros runddel. Og jeg tænker jo på, når Martinus bliver berømt en gang, så kommer der jo tusindvis, millionvis af pilgrimme. Så derfor har man i København bestemt sig for at lave en metrostation ved Nørrebros runddel. Så er der kun lige 100 meter fra... Det bliver lavet i den hjørne. Det er et hjørne af Assistens Kirkegård, hvor det bliver lavet metro. Og så er det kun lige 100 meter op til Jagtvej 52A. Og Martinus, han tog et bind for øjnene, fordi at der kom så stærkt gadelys ind fra gadelamperne. Og så mediterer Martinus på Gud, og så bliver det hele mørkt. Men så ser han, der kommer en lysende prik i det fjerne. Og den kommer nærmere, og den kommer nærmere. Og nogle gange så går der sådan nogle blå skygger over, og så kommer den nærmere. Og så ser han, jamen det er jo Thorvaldsens Kristusfigur. Og den kommer så nærmere og nærmere og nærmere til Martinus. Og så pludselig, så bliver den levende. Og så går den ind i Martinus' egen krop. Og det var en meget ejendommelig oplevelse. Og så ser han så, at der går sådan en lyskegle, sådan en konisk lyskegle, ud fra ham selv, eller ud fra Kristusfiguren. Og i dette lys fra Kristus, så ser han, at jordkloden drejer rundt i dette lys. Og det var jo en meget ejendommelig oplevelse. Han kunne se kontinenter og have og byer og havne. Og han kunne ikke rigtig forstå, hvad det var for en vision, han havde fået der. Men under denne oplevelse, han kalder den også for Kristusvisionen. Jeg kan lige fortælle, at Martinus... allersidste bog, den sidste bog, som Martinus skrev på, den hed Den intellektualiserede kristendom. Og der skriver han altså meget om baggrunden for hans oplevelser og for hans indvielser. Og der skriver han så også at, i denne bog her, at under indvielsen,
blev han klar over, at der var blevet pålagt ham en opgave, der var blevet pålagt ham en mission. Og det var, at han skulle være med til at føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse. Og han siger, at hvis det havde været mulighed for det under indvielsen, så ville han have protesteret. For han kunne slet ikke indse, hvordan han lille mand skulle have nogen indflydelse på, og der skulle kunne føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse. Jeg skal lige også lige sige, Martinus fejrede jo sin fødselsdag, fordi det ville folk gerne. Men Martinus sagde, i fremtiden, så skal man ikke fejre min fødselsdag. Man skal fejre sagens fødselsdag. Og det er altså den 24. marts 1921. For det hører også med til hans almindelige analyser, at man kan komme til den højeste viden igennem sig selv. Man kan få den højeste viden uden at studere. Og derfor er Martinus ikke noget... Han siger, at jeg ikke er en tøddel mere end nogen som helst anden. Og alle dem, der efter mig, de kommer til at få det. Og alle dem, der foran mig, de har allerede oplevet det. Så det er jo ligesom i en børneflok, at de bedre dem, der er 12, end dem, der er 10 og der er 8. Jamen, det spiller jo ingen rolle, hvad alder man har, når det hele bliver ved med at gå i kredsløb. Så det var jo meget interessant, at Martinus sendte en medarbejder op til Sindal for på bånd at interviewe folk, der havde kendt ham, før han var 30 år. For han ville gerne dokumentere, at de skulle sige, at som det var, at han havde ikke læst, han havde ikke studeret. Det var vigtigt for Martinus det der med at slå fast, at et hvert menneske vil på et tidspunkt komme til at opleve den højeste viden igennem sig selv. Og det gør man så altså, når man får det, Martinus kalder for kosmisk bevidsthed. For det, han opdagede efter de to oplevelser, det var ikke bare det, at han havde haft to meget interessante oplevelser, men der var sket en permanent ændring med hans bevidsthed. Han havde fået det, man med moderne ord kalder en stor bevidsthedsudvidelse. Og han siger, at han ikke bare fået en intuitiv sans, han har fået et intuitivt sansesæt. Og ligesom vi kan se en bil, en cyklist, en fodgænger i gadebilledet, så kunne Martinus altså iagttage den åndelige verden. Og det var ikke bare sådan det, han kunne iagttage for eksempel skytsengel eller sådan nogle mere konkrete ting. Han siger, han kunne opleve naturlovene. Han kunne opleve de kosmiske principper. Og Martinus har lavet en åndsvidenskab. Og ligesom almindelig videnskab, så er det baseret på sansning. Martinus har ikke udtænkt noget. Han har ikke fået noget dikteret. Han har ikke fået noget kanaliseret. Men der har Martinus altså virkelig det her sære standpunkt, at nej, man vil komme til et trin, hvor man selv kan få lov til at opleve sandheden. Og hvorfor skulle det ikke være sådan? Hvorfor skal man altid have noget fortalt? Hvorfor skal man altid have andenhåndsviden? Jeg synes også, det må ligge i naturens love. At selvfølgelig skal man selv kunne få lov til at erkende sandheden. Selv få lov til at erkende virkeligheden. Så Martinus, han fik altså helt kosmisk sansesæt, og alt, hvad han skriver, det er på basis af de sanser, han fik der. Og derfor synes jeg også, at det er så interessant, Martinus. Der er ikke noget, der er færdigt eller afsluttet, før hele kredsløbet er afsluttet. Og det kan man så også sige, det var med hans værk. Tak for tålmodighed. Tak for interessen.